at de ikke er med. Hvorfor der var så meget i gamle dage med, at de skulle ud med tidevandet, og vinden skulle blæse fra den rigtige retning og sådan. Det er simpelthen mange stejl deroppe. Ja, det er Ja, det er sikkert. Ja, det er sikkert. Ja, det er sikkert. Ja, det er sikkert. Ja, det er sikkert.
svenskeren, han er der ved at have fået alle sejlene. Det må det være for. Nej, nu går et af dem ned igen. Eller også drejede han bare. Nej, det er fordi, det er skibet bagved. Nej, det er fordi, det er skibet bagved, der har alle sejlene. Ja, ja. Men de er ved at have sejl. Ja, der er flere og flere, der får sejl op. Og svenskerne er også ved at få dem op. Er det heldigt, at vi lige passer med at være her i dag? Det var planlægning, Benny. Ubevidst. Altså, vi vidste, vi skulle kigge efter den, ikke? Placeret sig et godt sted, som de vil.